Her er biltesteren og BMW M850i. Biltesteren præsenteres af Singer. Er du dårligt gående? Bliv godt kørende og få friheden tilbage med en Singer. Se mere på singer.dk. Ja, den er god nok. BMW-folkene har været ude på lageret dernede i München og fundet skiltene til 8-serien frem igen. 8-serien udgik jo i slutningen af 90'erne, men nu er den tilbage igen, blandt andet i form af den her som en coupé. Den fås også som cabriolet, og lige om hjørnet venter der en 8-serie Grand Coupé, som bliver både længere, bredere og højere end den her M850i. Nu siger jeg godt nok M850i, men den her er ikke nogen fuldblods MBMW. Skal du have den som rendyrket M, så skal du vælge M8 Competition med 625 hestekræfter og 750 Nm. Det er vist nok noget med, at den lige sprinter fra 0 til 200 på omkring 10 sekunder. Den her M850i kan dog være med langt hen ad vejen. Den har den samme 4,4 liters V8 motor. Den her har dog kun 550 hestekræfter, men også 750 Nm. Og de her 750 Nm, de arbejder imellem 1800 og 4600 omdrejninger og sørger derfor for masser af bid i rigtig lang tid. Læg dertil så BMW's intelligente firehjulstræk X-Drive, som sørger for at sende kræfterne ud til de hjul, der nu har bedst brug for det. At den har firehjulstræk, tror jeg måske er meget godt for M850i, for havde den nu kun baghjulstræk, så tror jeg sgu, at det var stukket af med mig. Og selvom den jo bare er en coupé, så er der samtidig rigtig meget sportsvogn over den. Den er hurtig. 0-100 klarer den på 3,7 sekunder. Den har en super god vægtfordeling. Tyngdepunktet er lavt. Den har et dejligt aggressivt styretøj på den fede måde. Og så har den jo takket være de her to turboer og 8 cylindre bare noget af det allerfedeste, der kan opstøves inden for motorlyd. Den kan selvfølgelig også godt bruges som bybil, hvis du stiller den i komfort og så ellers bare triller stille og roligt afsted. Men det er jo ikke bykørsel, BMW M850i er bygget til. Den er bygget til sjov og ballade ude på de små snoede landeveje. Stil den i Sport eller Sport Plus, så viser den for alvor, hvad den kan. Den strammer sådan lige det hele lidt mere op, så du får følelsen af at køre i en noget mindre bil. Måske en BMW M3 eller en M4 eller noget i den stil. Og ellers så kan BMW M850i sådan bare fra det ene øjeblik til det andet ændre fuldstændig karakter og blive sådan et rigtigt autobahn-missil, hvor den bare giver den for fulde gardiner afsted i yderste spor på den tyske autobahn med 260 km i timen. Altså, skal du med en tur til München eller hvad? Vi kører lige om lidt. Den her, den er noget af det ypperste inden for autobahn-kørekomfort, jeg har prøvet på det seneste. Og apropos komfort, så er kabinen bygget super komfortabelt op. Hurra for masser af knapper og digital instrumentering. Infotainmentskærmen er noget af det bedste, jeg nogensinde har prøvet. Vi er ikke helt på Audi-niveau, men vi er tæt på. Og så sidder jeg, på trods af min småfede krop, super komfortabelt her i førersædet. Bagsædet skal jeg ikke lige om på, jeg kommer aldrig op igen. Men heldigvis så kan bagsædet lægges ned, så det giver endnu mere plads til det i forvejen ret store bagagerum, som rummer 420 liter. Prisen for den her BMW M850i, den er lige knap 2,4 millioner kroner. Ja, det er mange penge. Men er du i markedet for sådan en bil her, så ved du jo nok også godt, hvordan du skal få den finansieret. Vi andre, vi må så købe en lotto-kupon på lørdag, for det kunne jo være.